Jeg ligger ved din side, din klamme lille midde. Jeg kigger på din krop, som er blevet lige tyk nok. Dine varme, klamme hænder og dine rædselsfulde venner. Der er så meget ved dig, som får dig til at vende sig i mig. Karin, farvel. De skæve brune øjne, som var fyldt med trælse løgne, du fortjente at lide, kunne du jo ikke vide. Jeg burde nok være gået, eller givet dig en på låget, sparket dig i kridtet og druknet dig i skidtet. Kan